Velkommen i med boks. Er det okay, vi lige cutter? Send. Kontant. Jamen, kan vi stille et helt hold 1? Så synes jeg fandme, at det er fedt. Skræd altså. Okay, vi ser også op for at styre lyset her på scenen heroppe. Er der nogen af jer, der har lov på programmet til klassisk time? Så styrer vi lige vores sprog, Maria. Hvad er det for noget? Hvad er det for noget, du tænker på? Hvad er det for noget? Hvad er det?